Hej og velkommen til. Mit navn det er Michael fra Motorcykelgrej, og i dag skal vi prøve at kigge på den her Carver Duke hjelm. Carver Duke det er en systemhjelm, og det vil sige, at den kan køres med i flere forskellige konfigurationer. For eksempel så kan kæbepartiet, som er det vi ser her, det kan simpelthen slås op, og det kan selvfølgelig også benyttes med en hånd, så du kan gøre det, mens du faktisk kører. Måden det gøres på, det er, at du har den på, og så klikker du på knappen her. Så kører det automatisk op her og låser fast. Det vi så kan herfra, det er, at vi kan bruge den knap her til at låse fast, og det heller ikke kan køre ned igen. Og det er simpelthen det, der gør, at den her hjelm den er godkendt til at køres med, hvor kæbepartiet er oppe. Oven på hjelmen der har vi det integrerede solvisir, hvor man kan betjene det selvfølgelig også med en hånd. Det foregår på den måde, at man, når man kører, slår ned her, og så låser det fast her. Og på samme måde, når det slår tilbage, så sidder det fast her. Hjelmen har to aktive luftindtag. Det ene det sidder her i fronten, og det andet det sidder heroppe og kan betjenes med en hånd også, hvor vi kan åbne det. Derudover så er hjelmen, den kommer med pinlock, det vil sige, der medfølger et pinlock, som er det ekstra visir, der sættes i indsatsen på indersiden af det her visir. Og det er simpelthen det, der gør, at den her hjelm den ikke kan dukke. Skulle det gå hen og blive ridset, jamen, så kan du skifte både pinlock og det ydre visir. Det er nemt at tage af. Det gøres i siderne her. Og så kan du simpelthen smide det helt nyt på i tilfælde af, at du skulle få stengsvag eller ridser. Indvendigt i hjelmen, der har vi Coolmax. Det vil sige, det er noget antibakterielt materiale, som gør, at hjelmen ikke kommer til at lugte så hurtigt, hvis man for eksempel sveder hjelmen. Derudover så er det også udtageligt. Det vil sige, at du kan tage det ud og vaske det, hvis der alligevel skulle opstå noget lugt fra hjelmen. Hjelmen her den får 5 stjerner i Sharps uafhængige test, som er en test, der går ind og laver nogle forskellige målinger på, hvor meget tryk den her hjelm den kan tåle. Det var Carver hjelmen. Hvis den er noget for dig, jamen, så kan du finde den på vores hjemmeside, og du kan se de mange forskellige farver og forskellige mønstre, vi har den i.